Mine kære søstre, endnu en dag er oprundet. Hvad er det, der foregår? Lad mig citere den store bog. Og der er blevet sagt: Forbliv kysk imod din Gud. Det er en mand. Lad ikke fristelsen blive for stor. Og vi dit liv til troskab. Men hold dig langt fra den. Det går galt. Så vil du være sikret et evigt liv og frelse. Og det er jo netop det, vi har gjort, kære søstre. Her er vi langt fra alle fristelser. Det er en synd. Og kan i fred og ro forblive kyske. Og tro imod den store Gud. Vi er tættere på den store Gud. Jeg er i chok. Nogen anden i hele Skandinavien. Ja, måske i hele verden.